Jeg troede ikke, det ville være muligt. Men jeg har sgu lige fået en besked fra Sebastian. Om at han ville købe for 128.000 dollars. Det er satanede med en del, du. Nu skal vi lige mødes henne på Burger Shot. Og jeg har ikke poserne på mig nu, fordi jeg... Som sidste gang, jeg vil gerne have penge først. Hey. Hvad så der? Hvad så der, mand? Ny bil. Nej, det var også den, jeg kørte i går. Men ja, den er der forholdsvis ny. Sådan en Sultan. Ja, en Sultan Classic. 55. Ja, det var også dyr. Ja, hvor meget? 465.000. Hold da gift. Nå, hvad så er jeg i halvanden med? Ja, jeg skulle det, det der. Det er en midlertidig peruk, han er på. Den havde jeg også været sådan rimelig meget eftersøgt af politiet lige nu. Ja, de er ret meget efter os. Hey, det er den tredje gang i dag, de prøver at fange os. Hvorfor det? Så skal I ikke være hernede, mand. Nå, men jeg tænkte på, hvor du sætte pengene først. Ja, det kan jeg godt. Fedt, fedt. Og det bliver 2.133 poser. Jeg kunne godt overveje faktisk at købe 180.000, men nej. Ja, men jeg har heller ikke så meget tilbage, selvom jeg har stået hele dagen i dag og bakket poser. Max, han sagde også, at han havde købt for 100.000. Ja, tak for det. Åh, kæft, mand. Det er meget weed. Jeg har sgu aldrig solgt så meget. Det sagde jeg jo sidste gang, men seriøst, mand. 2.133 poser på én gang. Jeg tog sgu lige en jakke på. Det var lidt koldt udenfor. Ja. Nå, skal jeg bare lægge det her bag i? Sådan der. Ja, jamen det er sgu i orden der. Og så smutter jeg ind og pakker noget mere. Ja. Yes. Nå, jamen så stiller jeg mig da bare her igen og fortsætter, hvor jeg slap. Yup. Ja, hvad så der? Altså, hvis det ser du 72? Ja, så tjekker det ikke, hvis det kan gå. Jo, det er 20 bricks. Jamen, det var det, så 12. Det er fint med 20 bricks, så. Okay, jamen, hvor skal vi mødes henne? Så vi kan bare mødes op i vaskehallen, der ved kiosken. Der ved vaskehallen, der ved kiosken, altså på, nede ved, hvorhenne? Der ved stripklubben. Nå ja, jamen så går du kan egentlig bare overføre de 72. Okay, men det gør jeg lige. Ja, mit sidste, det der banknummer, det ender på 150. 150, okay. Ja, bare lige for at være sikker der. Yep. Det er i orden nu. Vi ses du af. Det gør vi af. Det er sgu lidt anderledes der. Kendrick, han ville gerne købe bricks. Jeg havde helt glemt, hvad det var, at jeg solgte bricks for. Men det var så værd 3600 per brick. Og så har regnet ud til, at han ville nemlig købe for 72, og det er så 20 bricks. Det vil så sige, at når han har lavet det om til poser, så har han givet 60 per pose. Yes, der var det. 72.000, du. Og så der. Gør det, mand. Hæft, mand. Ja. Okay, sygt nok. Ja, den er ikke fed, mand. Den kostede 465.000. Oh, damn. Den er sgu da også fed, den der, mand. Med det der livery og alt muligt. Ja, ikke? Jo, og den er sgu fed. Ja. Nå, det ligger okay, her i bagagerummet. Okay, tak. Jeg har overført. Ja, det så jeg godt. Tak, homie. Ja, det var sgu så lidt. Hvad er det rigtigt, det der med, de skal til at købe vaskehallen? Jamen, vi har købt det, vist. Hej, det? Ja. Åh, hvor er det fedt, mand. Hvor I så ansat Jytte hernede, eller hvad? Du kender endda Jytte, ikke? Jo. Måske har vi ansat hende. Og sagde bare, at hun fik god løn. At hvad? Sagde bare, hun fik god løn. Åh, ja. Jeg nævnte ikke, at hun skulle bare stå i bare næsten uden tøj. Nå, men altså, hvis det er sådan i hvert fald, så tror jeg da i hvert fald, jeg kommer et par gange om dagen. Ja, præcis, ikke? Ja. Jeg tænkte, så hvis du bare lige står BH og G-streng og sådan, ikke? Så er de sgu masser af kunder. Ja, lige præcis. Altså grønne BH'er. Ja, selvfølgelig. Det er sygt nok. Du har det hørt om de der streetways, ikke? Oh, sådan lidt. Ja, det er også svært, at vi laver et samarbejde med H&M og sådan noget. Åh, det er sgu da smart, mand. Så hænger det hele sammen. Præcis. Work in progress.
Ja, selvfølgelig. Det er alt sammen jo. Ja. Nå, men jeg må lige i gang med at sælge nogle weed, så. Ja, det er i orden, du. Du ringer bare. Hvad får det, homie? Hey, hey. Peace. Hvad så der? Hey, hvad så der? Skal du være med til et røveri, eller hvad? Røveri? Hvor er det henne, mand? Det er sådan en ny vild butik oppe i byen. Ja, det ved jeg ikke. Altså, er det ikke farligt? Altså, jeg har prøvet det en gang. Eller mange gange. Okay. Jamen, det er det ikke. Kunne der også stå? Nej. Der er en ekstra, så skal vi lige... vi har John med, og så skal vi bare lige en ekstra. Ja, okay, men det... Ja, det tør jeg godt så, måske. Det tør du godt? Ja, det tænker jeg. Okay, vi prøver lige at finde en ekstra, eller så kan vi komme over til vaskehælden. Okay, det er i orden, du. Jep, hey. Hey. Det ved jeg sgu... Oh, shit, man, tør det? Er det så sådan noget, hvor det er, man skal lave sådan en stemme om og alt muligt? Ja. Jeg har prøvet det mange gange. Nå, okay. Skal jeg så ikke lige ind og finde noget klods? Jo, det kan vi. Ja, lad os gøre det. Ja, bare gå ind og finde noget klods. Jeg går med. Det er lige herovre. Så? Hey. Er det din bil, Max? Hvad for en? Den der Sultan Classic. Ja, det er min. Nice. Nå. Har du fået tunet, eller hvad, Max? Ja, den er fucking vold tunet, mand. Hvad for noget tøj skal vi have på? Ja, det tænker jeg også lige på. Max, har du en radio? Jamen, den ligger derhjemme. Okay, så kan du bare lige hente den, hvis du vil have den med. John og jeg, vi har en, så altså, hvis vi bare fylder sættet, så... Okay. Nå, jamen, jeg mener, jeg synes, jeg skal til hjem og hente den. Nej, ikke, altså. Det er bestemt selv. John, kender du en ekstra, der kan være med? Nej. Altså, den ene ekstra, der er på min telefonliste, det er Tor, og det er ikke lige de bedste, fordi... EV. Hvad er der med Tor? Jeg har ikke noget mod Tor, men vi er sådan lidt... to forskellige afdelinger. Nå. Hvad med Rodrigo? Hvem er Martin Storm? Det kan ham der betjenten. Det kunne faktisk godt være. Skal fandme ikke have nogen betjent med? Jamen, jeg spurgte, om det var ham. Nå. Men skal vi være mere end tre? Det ved jeg sgu ikke, altså. I'm Batman. Ja. Oh shit. Du hedder Batman, jeg er Carsten, og hvem er du, John? Jeg... Nej, du er selvfølgelig... Hvad hedder han? Ham der er Pelle Pedal. Leroy! Nej, jeg er ikke Leroy. Hvorfor ikke? Du er ham der Pelle Pedal, mand. Jeg er Peter Pedal. Nå, ja, det er det, han hedder. Peter Pedal, det er jeg. Nå, det kunne jeg sige. Peter Pedal. Så skal jeg også løbe som en ab. Hvad så der? Hey, hvad så, mand? Hey, hvad så? Vi så faktisk lige blev herovre. Sådan der. Har du nogle af de der sjove, fine, orange nøgler til hus? Nå, men jeg har sådan nogle. Ja, og altså for selv, jeg skulle tro, du var en ab. Jeg har ikke nogen af dem. Okay. Nå, det er sgu bare i orden, det er bare i orden. Desværre. Åh, du har ikke lige set hans Mikkel her for nylig, vel? Nej, det har jeg sgu egentlig ikke. Okay. Desværre. Jamen ved du, det var egentlig bare lige det, jeg skulle lige høre. Okay, det er også bare i orden, du. Nå, men bare høre, om jeg havde sådan nogle, lockpicks. Ja, okay. Det må jeg sgu ellers købe mange af, siden jeg lærte det. Ja, jeg har kun prøvet det en gang, mand, og så gik det galt, så gad jeg ikke det lort mere. Køber du så bare din radio, eller hvad? Ja, jeg købte den af hans Mikkel. Ellers så kan vi jo tage ham der i Mogens. Altså, hvis vi bare skal have en mere. Hvem tænker vi ellers, der kan være med? Skal vi være fire? Nej, det prøver vi egentlig ikke. Hvad skal vi have med? Altså, jeg har en lommelygte. Ja, noget, skal vi kan ødelægge glasset med. Skal altså, jo, jeg har et bed. Så jeg står bare med gislet, det er jeg god til. Okay, altså, men skal finde gislet, jo. Tror ikke jeg kan smadre glasset med den her? Jo, det kan godt være. Jo. Jeg prøver. Jamen, så skal vi bare finde en bil. Og gissel. Skal vi, har vi en flugtplan, eller hvad? Det, vi kører det bare. Ja, det tænker jeg også. Så vi kan jo prøve... Altså, jeg skal... Det finder vi på det tidspunkt. Jeg skal vel ikke køre, vel? Lige hvor er du... Nej, kom lige... John, er du god til at køre? Ej, jeg kører helvede til. Det, jeg gør her, sgu da. Jeg tror, du er den eneste, der kører nogenlunde. Ej, jeg kører sgu af lort, mand. Og så skal vi have en driver. Det kan jeg da prøve, men jeg lover sgu ikke, det bliver succes. Hvor skal jeg køre hen nu? Og lige køre mod mig. Bare følg efter mig. Okay, da. Hvad skal vi gøre med bilerne?
Jamen, den parkerer vi bare. Sådan. Jeg skal lige låse den. Vi kan bare, ja, præcis. Vi kan bare parkere den her. Ja, fordi så når vi er flygtet, så skifter vi hurtigt tøj igen. Og så kører vi videre herfra. Jeg skal faktisk slukke min bil. Ej, det er nok en god idé. Så skal vi have en bil. Ej, det kunne godt være, jeg også lige skulle tage en taske med, faktisk. Er det nogen, der lockpicks? Jeg har ikke nogen. Nej. Altså, du skal tænke på, jeg er sådan rimelig amatør. Det værste, jeg har gjort, det er måske sådan noget... stjæle en pose slik eller sådan noget hen på, fra apoteket. Okay. Du kan lige sælge mig 20 bricks weed. Og jamen, jeg tænker på sådan noget teori-agtigt noget. Nå. Ja, ja, selvfølgelig. Tje, vi skal bare have en lockpick. Har du ikke nogen? Nej, ikke til sådan nogen, Men brug sådan nogen advanced, eller hvad? Sagtens. Jamen, så skal vi bare lige forbi mit sted. Okay. Der løber vi. Ja, ja. Kan jeg ikke lige tage en task på der? God idé. Åh, ja, også mig. Yep. Hvor fanden er I gået hen, mand? Vi er på vej derovre til... hvor vi holder til, du ved. Ja, det ved jeg sgu da ikke, hvor det er henne, mand. Men så bare... Skal jeg bare blive hernede, eller hvad? Ja, bare blive dernede, så kommer vi tilbage. Ja, så det, kig efter en god bil. Ja, okay. Det er i orden. Jep, hey. Hey, den er sgu da okay, er den ikke det? Den er også de fire personer. Jep, hey, vi er jo i tøjbutikken nu. Ja, okay, men der er en bil herhenne. Jeg hentede den der kiosk. Eller bare kiosken? Lidt. Ja, bare hvis du kigger på hende i kiosken, så kan du se mig. Der holder en bil herhenne. Jep, jeg kan godt se dig. Ja, ja, det er en fire personer også. Okay, men jeg kommer. Den der, ja, præcis. Ja, den er ikke fin nok der? Jo, den er helt fin. Skal jeg gøre det? Jeg er rimelig god til det, og jeg har nok lidt fart på. Prøv lige en gang til. Okay. Okay, du prøver, jeg kan ikke finde ud af det pis. Læg det i handskerum. Satan! Jeg havde den næsten, jeg var bare for hurtig. Kom igen, du. Fuck. Hvad sker der? Hvorfor går det så hurtigt? Åh, nej. Åh, ja, man. Okay, jeg kører. Jeg skal lige lære bilen at kende. Er du sikker på, at den virker nu? Jeg gav ham nøglerne. Det er okay. Fint. Jeg skal få en det gissel. Ja, men han skulle ind til en bank der. Jeg skulle ind til en bank. Men ja. Lad mig bare tage dig ned i Midtby. Jeg kalder dig Pedal. Er det i orden? Ja, ja. Er det Karsten? Karsten? Er det med C eller K? K. Altid K. Okay.